lidt mere fodboldspil ud over det. I løber med bolden fra egen banehalvdel, og så ikke fire mennesker. Hallo, gør det hjemme med det her PlayStation for helvede. Bruno en anden for helvede. Ikke? Bruno de berøringer, man nu har for helvede. Vi spiller uden berøringer. Det er 2-3 måske, og så slipper man at arbejde uden bold. Yes, drenge. Kom nu!